Godmorgen, Ben. Godmorgen. I dag skal vi lave noget meget nemt. Det er, jeg skal vise jer, hvad jeg spiser på en dag. Det er sådan, man gør i beautyverdenen, Ben. Jeg ved ikke helt, hvorfor. Jeg stod op for noget tid siden. Jeg ved ikke, hvornår. Og så drak jeg et glas vand. Det har jeg et klip af her. Nu skal vi lave noget morgenmad, og jeg er sulten. Og Ben er ikke sulten. Er du sulten? Nej. Du er ikke sulten? Nej. Ærgerligt for dig. Og en skæld. Så det er ketchup, siger? Sådan der, så er der ketchup. Tænk set bare æg og ketchup. Jeg vil have noget andet, men der er ikke så meget her også. Der er ikke så meget. Jeg må bare vente til frokost. Jeg tager det, jeg kan få. Jeg er også sulten. Smager meget godt. Jeg elsker æg. Og jeg tror, der er øvrigt, derfor det er så gode i dag. Lidt efter en pige, der kunne give mig ro. Pludselig var den der i den samme kjol. En træn i åben rå. Jeg bliver lidt tørstig, inden vi skal have frokost, så se lige, hvad vi har. Monster. Vi kunne være perfekte. Vi kunne være så ægte. Du kan ikke benægte. Vi kan få en million likes. Faktisk drikker jeg ikke så tit monster så tit. Og så tænker du, og så tænker I sikkert, jo det gør du, Christian, du skal ikke lyve for os. Nej, fordi jeg drikker det ikke i hverdag. Jeg drikker det mest i weekenden, fordi jeg prøver at skulle for sukker. Og hvis jeg drikker energidrik eller monster, så er det sukkerfrit. Det var godt. Er det roligt, den er? I skal prøve at smage den. I kan købe den på Amazon, den ligger nede i beskrivelsen. Så meget favorit. Helt på ost. Med swimming pool. Hej alle sammen. Nu er det til frokost. Og Ben han spiser også frokost. Men hvad spiser vi? Ja, det er, hvad er der? Der er pepperoni, lidt chili på og ost selvfølgelig. Og lidt oregano. Så det er lidt frokost vi har i dag. Vi går også ud og køber sorterne senere. Håber jeg i hvert fald. Og chili chips. Og chili skal vi også have. Ja. Så vi må hellere, så jeg må hellere få smagt. Men det gør vi efter vi har spist, så det er min frokost. Det er meget godt. Lidt stærkt, eller ikke så meget stærkt. Jeg vil nok sige, at det er ikke så slemt. Men lyd ved du ikke kunne klare det her. Eller Kalle. Ikke Ben? Jo. Og så sad vi bare og sætte lidt YouTube, og så opdaterer når vi går ud. Vi prøvede at lave til cheese toast, men det mislykkedes. Vi havde ikke nok æg, og så vi kunne ikke rulle rundt dog, så. Men ja, men det havde jeg ikke tænkt på. Jeg troede, Ben havde flere æg, men sådan er det. Men vi lavede to hver gode, så det skal i hvert fald smages. De er gode. Ben, de er gode, de her. Ja. Fuck, den er god, den her. Det er den bedste, vi har lavet. Jeg har overhovedet lavet den her. Vi bare lave den ordentligt næste gang her. Og så skal jeg lidt ned med lidt cola. Ja, nu sidder jeg bare og spiser chips. Der er ikke så meget. Så sidder jeg og sætter YouTube, Ben han sidder og spiller. Så håber jeg, at vi får tid til at optage et eller andet, som vi skal optage. Vi er i gang med at optage en video, som kommer på et tidspunkt, ja. Så håber jeg lige, at jeg får tid til at optage med Ben, når han får tid. Men ja, I skal jo se, at jeg må spise chips. Så nu er jeg kommet hjem, og jeg kan blande en afslutning, så det var heller gjort. Vi spiste lidt specielt mad den dag, men sådan er det jo. vi er jo sammen, så det var måske lidt dulle optag. Men så er jeg bare nævnt to, og så jeg spiser noget heldigvis hver dag. Men jeg vil sige, at jeg laver kun de her videoer, når jeg er hjemme hos folk. Så skal jeg være der en hel dag, så I kan se, hvad jeg spiser der. Jeg vil sige tak, fordi I så med på denne video. Husk at like og subscribe. Og kan I ikke sige, hvis jeg skal beholde mit skæg eller ej. Og hvis jeg skal beholde det, så skriv den i kommentaren. Ellers så bag bag jer, fordi det er skyld. Tak. Vi ses alle sammen. Hej.